Vores første nummer, som hedder Officer Down, er inspireret af dengang dernede i Italien, hvor der lige pludselig var en demonstrant, der lå med en kugle gennem hovedet. Og vi tænkte, nå ja, hvad nu hvis de en dag skød igen dem der? Det kunne fandme være sjovt. Officer Down. Det er mit mellemnavn. Monster Todefjerds Jakob. Så vil vi lige sige, nu har nogle af jer her betalt for at komme ind, tror jeg. Nogle af jer er jo på listen, men vi er alle sammen enige om, man er her for at have det sjovt. Eller rart. Så hvis I lige tager hinanden i hånden, kig på den, der står ved siden af jer, så tager man lige hænderne ud, og så tænker vi, ah, kærlighed. Ja, jo, dernede. Sådan. Og derovre. Næste sang handler om... Sig lige teksten, fordi I kan ikke høre den, når vi spiller den. Ariel gør rent som en hvid tornado, og så længe han kan, skal du bare se. Ariel gør rent som en hvid tornado, næsten lige så godt som Cyklon B. Så har vi jo her i vores land, der har vi selvfølgelig nogle partier.
Der er ingen grund til, at de er flertandet der i... De munketinget der, hvor de siger, nå ja, men hvad er det nu, man er populær på for tiden? Og vi hører sgu da bare dem, der er brune. Det er en sang, der hedder Listen, som handler om fucking racist-svin. Fucking in the words. You can't solve.
knaldfedt. Lad nu være med det, klart. Og på et tidspunkt vil vi jo have en gæstemusikant fra jazzmiljøet, som vi har fået omvendt til det ondeste punk. Det er om cirka 2 numre, så I kan lige sætte jer ned og glæde jer og sige wow, wow, wow! Nu synger vi en sang om religion. Noget, der er ældre end kristendommen. Noget, der er ældre end kileskrift. Noget, der er ældre end hvad som helst. Og så er man munke meget under en lille lorte tissebarn, lorte satan. The spawn of Fasatot. The spawn of the demon sultan. Okay, steal that spot, buddy. Måske er det bedst nu. Kender I det der? Ej, det gør I jo mange af jer jo piger, så det kender I jo selvfølgelig. Nix. Det der, når man lige er inde på bodegaen nede på hjørnet, og er helt alene, og man så siger, og jeg vil godt have en Tuborg, og så er det lige en Carlsberg bodega, og så bliver det helt sindssygt sure. Og så er der ligesom 12 noget ind. Næste sang handler om, hvor modet og sejt egentlig er, når man lige er helt vildt mange om en, eller når man er en, der er helt vildt meget større end den, der er lige for bange, så lige giver en ordentlig ind på lampen. Fordi at... Det er altså ikke noget med,
at vi er slemme, og vi er noget af det, men vi drejer ikke noget, selvom vi også kommer tættere på. Nu vil vi godt lige her. Vi kommer aftens hovednummer. Vi har jo rent faktisk konverteret af en jazzmusiker til den krispe musik. Og så har vi fået jazz blandet jazz og Christmas Rotum sammen til at lyde knaldfedt. Ja, prøv lige at se, om der er hul i den der Mr. Jazzer. Vi har lavet en sang om kærlighed, som lille John han så lavede efter og tog copyrighten på. Det er faktisk nu. I kan godt huske, efter mellem første og andet nummer, hvor I skulle holde hinanden i hånden. Det er nu det gælds. Så hvis I lige tager den, I står ved siden af i hånden, og så kan I stå sådan her og fejle lidt med og sige Skru til, ja, sådan der. Hop, I holder ikke i hånden. Sådan der, ikke sådan. Get him up against the wall. Kan du holde i hånden? En sang, som John har lavet efter vi lavede den, som handler om kærlighed, faktisk bare en melodi, med fuld jazz på bassoen der. Okay. Det er jo stor mening at høre.
den måde. Ja, nu er det sådan, så måske kan vi prøve. Hey, dernede. Ja, hey, prøv lige, hey, hallo. Vi prøver lige faktisk at sige noget her. Men tager så her med brætterne dernede, hvis du lige vil snakke. Så er han nok gået igen. Hallo, var der nogen, der snakkede til jer? Ingen nok. Nu prøver vi lige gang at sige, det der er på den bass, det er Anders Fogh, og han er et fucking møgsvin, og ham og hans lille fucking møgsvin i lorteregalen, som bare er nogle fucking fascister, har vi lavet en fucking lille sang om, og alle de der tosser, der stemmer på dem, den hedder... Hvis skyld er det, det ved vi jo godt. Tilfældig nok samme dag som gode gamle HP, som skrev en lille historie om ham, lille grønne løb under vandet, der hedder Cthulhu. Og det er der jo ikke en kæft. Fuck det, hele menneskeheden skal udryddes, og det bliver den, når stjernerne står rigtigt, lige efter der, hvor Mars har stået tættest på jorden igen. Lige om lidt. Sådan er det. Shit!
er sjovt også, dengang vi var på Wembley, der var der jo lige præcis på det her tidspunkt i koncerten, hvor I også bare lige indsmørte ud og... Lidt banerummet ligesom sidst, ikke? Yes! Munke under MC Ibe, du skal sige, hvad den næste sang handler om. Ja, det er det. Når der nu ikke er noget tilbage af civilisationen, som vi kender den i dag, så er der jo ikke andet at gøre, end at tage på ferie. Det kender vi godt, og vi kender. Det eneste sted, der vil være tilbage og tage på ferie hen, det er et sted, hvor der er tilstrækkeligt fugtigt til, at det ikke er brændt op tidligere. Og det er nede i regnskoven. Så vi skal have en tur på rygsækturisme. Med det hele. Og søde vilje og lige have nogle doseskinker og lidt lort med sin doktorat. Med at tage nogle billeder af, hvordan de ser ud og snakke lidt med dem og have det med de sidste naturformer. Det var jo ikke så længe, så er de der slet ikke mere. I'm falling.
Jeg så en lille sang om, hvor flinke politiet er, når du hjælper en hjem. Eller i hvert fald hen på nærmeste politistation. Så er der fællesang. Så er der fællesang. Tak skal I have. Ej, hvor er det fedt. Og så er det
det faktisk... Ej, nu har vi jo varmet op til kærligheden to gange, nu må den være, hvad jeg er. Kan du lige tage dem i hånden, mand? Det er altid så godt. Tag dem i hånden! Det er ikke nok. Nemlig kærlighed. Rigtig kærlighed. Nede inden borgmesteren i kærlighed. Han er Jesus' far. Han tryller helt afsindigt godt, og han kan lære os nogle lektorer på universiteterne, at der faktisk er en Gud ved jorden. Og det er de overbeviste om, så vi er, og det er vi også. Sej Baba! Her kommer sangen om hylde Sej Baba. Den flører jeg til. Så derfor så skal man huske at sige, at det her det er det sidste nummer, og så kan I bagefter sige, og det sidste nummer, det vil vi have noget mere af, og tage sig det her, og hej kompon og varme, så videre. Så for nu ikke at skuffe hvad jeg eller os, så er det sådan, det er nu. Right! Nu er færdig nu.
aften. Ja, vi tak for i aften og er færdig nu. Hej hej. Kan I have det rigtig godt, og tak fordi I kom. Okay. Så byt med det. Så prøv lige. Kan vi lige få her? Ja, så byt med det. Vi har lavet en sang, og det er måske nok ikke den eneste seriøse sang, vi har lavet. Vi har faktisk lavet to, og dem spiller vi lige ret. Første sang handler om fucking sexister. Og ligegyldigt hvilket køn det er. Fucking sexister. Fucking sexister! Det er rart at høre, at I er med på det derude. Det er fedt. Så er jeg fedt med AC. Her kommer det. Det er bare noget, der siger sådan noget.